Der er flere vigtige grunde til, at det ikke er tilrædeligt at bruge låse fra husbyggeri i skibsbyggeri. Disse grunde vedrører både tekniske aspekter og sikkerhed til søs. Her er nogle af hovedårsagerne. For det første, korrosions- og saltvandsbestandighed. Skibe arbejder i et ekstremt korrosivt miljø, da de konstant udsættes for saltvand og fugtig luft. Materialer, der bruges i huskonstruktioner, er ofte ikke designet til at håndtere disse ekstreme forhold. Låse, der er beregnet til indendørs brug, kan hurtigt ruste og blive beskadiget, hvilket påvirker deres funktionalitet. For det andet, mekanisk belastning. Skibe er udsat for konstant bevægelse, vibrationer og stød på grund af bølger og andre miljøpåvirkninger. En lås, der fungerer godt i et hus, kan måske ikke modstå disse belastninger og kan let blive beskadiget eller sætte sig fast. I skibsbyggeri bruges der særlige marine materialer og konstruktioner til at kompensere for sådanne belastninger. For det tredje, sikkerhedshensyn. Skibe skal leve op til højere sikkerhedsstandarder end huse, da folks liv på havet afhænger af, at de fungerer. En ringere lås kan lettere manipuleres med eller brydes op, hvilket ville udgøre en betydelig sikkerhedsrisiko. I skibsbyggeriet bruger man derimod låse af høj kvalitet, som er robuste nok til at forhindre uautoriseret adgang. For det fjerde, brandsikkerhed. Der gælder strenge regler for brandsikkerhed inden for skibsbygning, da en brand på havet er særlig farlig. Materialer, der bruges i husbyggeri, opfylder måske ikke de krævede brandsikre standarder for skibsbyggeri. Brugen af uegnet låse kan øge risikoen for brand. For det femte, certificeringer og standarder. Skibe skal opfylde visse certificeringer og standarder for at få lov til at sejle på havet. Dette omfatter brug af passende materialer og komponenter, der opfylder sikkerhedsretningslinjerne. Låse fra husbyggeri kan ikke opfylde disse krav. Sammenfattende har skibsbygning specifikke krav til materialer og komponenter, der skal opfylde de ekstreme forhold på havet. Brugen af indenlandske låse i skibsbygning ville ikke kun kompromittere skibets integritet, men også øge risikoen for sikkerhedsproblemer. Det er derfor vigtigt at bruge specialudviklede maritime komponenter i skibsbygning for at sikre skibets sikkerhed og funktionalitet. Maringrade materialer er specielt designet og fremstillet til at modstå de barske forhold og udfordringer, der findes i havmiljøer, herunder saltvandseksponering, høj luftfugtighed, temperatursvingninger og mekaniske belastninger. Disse materialer er vigtige i forskellige industrier, såsom skibsbygning, offshore-strukturer, kystinfrastruktur og endda visse udendørs applikationer, hvor eksponering for ekstreme forhold er et problem. Her er nogle af de vigtigste egenskaber og typer af materialer i marin kvalitet. For det første, modstandsdygtighed over for korrosion. En af de mest kritiske egenskaber ved maringrade materialer er deres modstandsdygtighed over for korrosion forårsaget af saltvand. Rustfrit stål, især typer som 304 eller 316L, er et almindeligt marinmateriale på grund af dets høje korrosionsbestandighed. Det forhindrer rust og forringelse af komponenter over tid. For det andet, høj styrke. Havmiljøer udsætter materialer for betydelige mekaniske belastninger på grund af bølger, strøm og skibsbevægelser. Marinmaterialer er ofte konstrueret til at give høj trækstyrke og holdbarhed for at modstå disse kræfter. For det tredje, galvanisk kompatibilitet. Forskellige metaller kan reagere, når de kommer i kontakt med hinanden i et saltvandsmiljø, hvilket fører til galvanisk korrosion. Materialer i marin kvalitet vælges, så de er galvanisk kompatible for at minimere risikoen for korrosion forårsaget af kontakt mellem forskellige metaller. For det fjerde, modstandsdygtighed over for UV-stråling. Ultraviolet, UV-stråling fra solen kan nedbryde materialer over tid. Maringrade materialer er formuleret til at modstå UV-skader, hvilket sikrer deres lange levetid i åbne og udsatte havmiljøer. For det femte, modstandsdygtighed over for slag og slid. Materialer, der bruges i marine applikationer, skal kunne modstå stød fra flydende affald, kollisioner og slid fra konstant eksponering for vand og bølger. Specielle belægninger eller legeringer bruges ofte til at forbedre disse egenskaber. For det sjette, brandmodstand. Mange marine materialer skal opfylde specifikke brandsikkerhedsstandarder, især i passagerskibe og offshore-platforme,
for at reducere risikoen for, at brande spreder sig hurtigt i trange rum. For det 7. Kemisk resistens. Marine miljøer kan udsætte materialer for en række kemikalier, herunder saltvand, brændstoffer og rengøringsmidler. Maringrade materialer er valgt til at modstå kemisk nedbrydning og opretholde deres strukturelle integritet. 8. Forsegling og vandsætning. Inden for skibsbygning og offshore er effektiv forsegling og vandsætning afgørende for at forhindre vandindtrængning. Forseglingsmidler og belægninger i marin kvalitet hjælper med at opretholde strukturernes integritet og forhindre lækage. Brug af materialer i marin kvalitet er afgørende for at sikre sikkerhed, lang levetid og pålidelighed for konstruktioner, fartøjer og udstyr i havmiljøer. Disse materialer er specielt konstrueret til at håndtere de unikke udfordringer, som saltvand, fugtighed og de mekaniske belastninger på havet giver. Schweppers produkter kombinerer alle disse kvalitetskrav. Med base i Tyskland er Schwepper en af verdens førende fremstillingsvirksomheder af marinlåse og hardware-systemer af høj kvalitet. Produktporteføljen dækker dørlåse af enhver art, skabslæse, nøglesystemer, skabs- og generelt marinebeslag, gelændersystemer osv. Alt, hvad skibsføreren har brug for i et one-stop-shop-koncept plus den ekstra værdi, der ligger i at tilpasse alle produkter. Produkterne udmærker sig ved en næsten usynlig reklamationsrate, lang holdbarhed og høj fleksibilitet, hvilket er faktorer, som for eksempel flåder og offshoreindustrier over hele verden har baseret deres tillid på. Disse brugere har de højeste krav til daglig drift i hele levetiden under konstant brug 24. juli. Mange skibsejere betragter stadig denne type produkter som en C- eller D-kategori, men uden en fejlfri dagligdrift langt væk fra land, kan enhver skibsdrift nemt gå i stå. Tak, fordi du valgte Schwepper som din strategiske partner. Vi elsker at skabe løsninger.